Overvejer du at udskifte din nuværende varmekilde med en luft-til-vand-varmepumpe? Så se med her. Vidste du, at du kan spare op til 70% på din varmeregning med en luft-til-vand-varmepumpe? En luft-til-vand-varmepumpe er en effektiv opvarmningsform, der bruger udluftens energi til at producere varme og brugsvand til dit hus. Faktisk genererer varmepumpen omkring 4-5 gange så meget energi, som den reelt set forbruger. Samtidig er en luft-til-vand-varmepumpe en grønnere løsning. Med et reduceret ressource- og energiforbrug. På den måde er du med til at gøre noget godt for miljøet og klimaet. Hos Varmeteamet får du kyndig vejledning, og vi hjælper dig med at finde den helt rette luft-vand-varmepumpe til dig. Vi står for hele processen fra A til Z. Vores priser er altid faste og gennemskuelige. Og vi giver til med 5 års fuld garanti på din nye varmepumpe. Ønsker du et bedre indeklima og opnå store besparelser på din varmeregning, så kontakt Varmeteamet i dag og bestil et uforpligtende konsulentbesøg.